teaterprojekt på tværs 2011. Vi håber, I har nydt mediegruppens billeder og diashow, fordi en ting er jo de unge mennesker, der står omme bagved nu og er rigtig nervøse over at skulle på scenen. Det er jo en del af alle de elever, der er med til at lave sådan en forestilling. Men der er også rigtig mange andre elever backstage på alle mulige måder, som ikke står på scenen. Og det er blandt andet vores mediegruppe, der har været rundt og interviewe og tage billeder og følge med i, hvad der sker rundt omkring i de forskellige grupper. Så er der en scenografigruppe, og jeg har faktisk ikke fået sagt det, tror jeg. Det vil jeg benytte chancen til nu helt personligt at sige. Jeg synes, det er en super flot scenografi, som scenografigruppen har fået lavet i år. Og jeg synes, vi skal give de to grupper en hånd foreløbig. Så er der også teknikere, og dem kommer I til at se lidt mere til, sådan, i hvert fald hvad de laver her undervejs. Der er jo lysfolk, som har knoklet med at stille tekler op og styre lyset. Og så er der lyd og billeder, vil der også være noget af under forestillingen. Og så i år, der har vi derover haft sådan en cafégruppe, og det har lidt været noget nyt. Når vi nu laver den her store forestilling år efter år, så har vi jo også en, jeg vil lige vil sige en anden grund, det er bare at underholde jer i aften, men det er også at arbejde på tværs af alle grupperne i ungdomsafdelingen. Og det gør vi ved at lave hele det her projekt, men i år har vi også haft en café, hvor man har kunne gå hen, når man ikke lige har skulle øve. Og der har været elever, der har været aktive med at bage boller og muffins og servere og rydde op og spille spil, og det har været super godt og også styrke det sociale på kryds og tværs af alle grupper, og det håber jeg, vi kan fortsætte med næste år. Lige til sidst ganske kort om forestillingen over. Det er en musikforestilling. Der er rigtig meget musik. Der er masser af sang, kor, dans. Og så er der nogle enkelte store skuespilpræstationer, vil jeg sige. Men så er der også på en anden måde agerer på scenen. Vi har kastet os lidt ud noget nyt. Prøv at bruge sin krop noget mere i år, uden overhovedet at sige nogle replikker. Men skabe nogle stemninger, nogle billeder heroppe, og det håber jeg, I vil nyde, at de unge mennesker pludselig kaster sig ud i at arbejde med timing og rytme og samarbejde. Og det er faktisk rigtig svært. Forestillingen var cirka 3 kvarter, og der er masser af sang, som sagt, og I må meget gerne synge med og klappe undervejs. Og så siger vi hermed rigtig god fornøjelse til Ring 413 fra CSU-spilleren.
damer og herrer. I aften er en ganske særlig aften. Jeg er lige fyldt 80 år. Men det er ikke derfor. Jeg har taget en dejlig gæst med, og det ser ud som om hun er kommet. Det er nemlig min kone, Erna. Erna? Nå, hun har gået og lavet en fucking dunce eller noget. Så vi må nok hælde til sengen. Hallo, hvem har vi igennem? Jamen, goddag, Bette. Hvor ringer du så fra? Jamen, jeg ringer fra Svernike. Det er jo solskinsøen Bornholm. Jørgen, det er det frikadelle, Jørgen. Der har vi jo Erna med sin dejlige frikadelle. Jørgen, du må lige give en bakke, jeg kan ikke. Jo. Erna, vi har en lytter igennem fra Bornholm. Det er Jørgen. Ja, kan du huske, da vi var på cykeltur? Jørgen, det glemmer jeg aldrig. Sikke det sommer, vi havde. Og svært ikke at drømme hos lidt, Jørgen. Hallo. Hallo. Ja. Tiden der flyver afsted, og hvad kan vi så spille for dig? Jamen, jeg vil gerne vende sig lidt særligt, at man tog op, som døde i sidste år. Men i 2004, der havde vi jo guldbryllup. Og hold da, der var stadig fuld gang i ham. I det hovedeste. Hele vejen rundt i soveværelset. Nå, men jeg vil gerne høre, at jeg kan svare i tos tænder på dig. I det hovedeste. Jørgen, vi skal bare gøre det. Så, Erna, vi må nok hente til at få et klokken. Ej, Jørgen, altså. Det var en af de svære. Hvad er lysets hastighed? Der er jo så heldig med kære Torben, og astrofysiker, så jeg ved, at lysets hastighed er 3.799,5 km i sekundet. Du har ramt helt plet. Så forresten, hils Bornholm for mig. Jamen, det skal jeg gøre. Og her kommer Jakob Svold, der kommer tættere på dig. Hvor var det jeg kom fra? Hvor er jeg på vej? Et enkelt blik og jeg var sat til bedst. Smed mine våben. Mit hjerte var åbent. Men kæmper mig tilbage. Hvad du sagde, jeg tænder på dig, hele livet. Tænder på os to, og nu er jeg ikke at sige, jeg kommer om dig. Dag og nat,
helt ret i. Nå, vi må nok hellere videre. Har vi endnu lyttet igennem? Ja, det er gerne. Hvad er Ja, altså, der bor jeg i min morvores lille hus. Kan du huske det, Jørgen? Åh, ja, det var det engang, men hvad med kaffe? Jo, kaffe, Jørgen. Hvad kan vi så spille for dig? Jeg vil meget gerne høre smuk og dejlig med Anna Lindes. Åh, jo, det tror jeg godt, vi er klar. Ikke, Anna? Åh, jo, vi er lidt glade. Vi er glade, vi er især, Jørgen. Jo, jo. Jo, jeg har altså ikke hørt. Hvad er det dejligt, vi er? Ja. Yeah. Flot. Vi er jo nok hellere til at få en klokke. 14.20. Åh, det var lidt lette. Hvad er jeg? Det er for dyrt, at jeg skifter farve efter sin omgivelser. Kronhjort. Ah, tæt på. Men det er en kæmpe lion. Nå! Men du fortæller at høre smuk og dejligt, så her kommer den.